Velkommen hos os på Champagne Tange Gérard. Jeg hedder Solvej Tange, og min mand hedder Alain Gérard. Tilsammen Tange Gérard, som laver 10.000 flasker champagne om året. Et lille bitte mærke i udkanten af Côte de Blanc i midten af Champagne. Vi er sådan lidt nødt til at vælge, hvad vi vil. Vi kan ikke gøre det hele. I Champagne har traditionen i flere hundrede år været at lave en flaske, som gerne skulle smage ens fra år til år. Og det har man gjort ved at blande forskellige parceller og forskellige år for at komme så tæt på den samme smag, kan man sige. Så det har vi valgt at gøre lige modsat i vores nye linje af champagne, som vi kalder for singles. Fordi at det er det singulære, som er specielt ved dem. Og det kan være, at det er én druetype. Det er altid et år. Og meget ofte er det også en parcel. Og ideen er jo selvfølgelig at smage, jamen, hvordan har det her år virket i den her parcel på de her druer, og hvordan kan vi smage det i champagne? Det er ligesom en opdagelse, en ny opdagelse hvert år, hvilket er stik modsat af det, som champagne egentlig var traditionelt. Så det er en ny måde, en ny fortolkning af, hvad champagne er, kan man sige.